Hej og velkommen til Egenkroppen her. Og nu er vi i gang med at møde igen kl. 8 i dag. Det er jo vores, ikke nye, men næsten nye. Ja, næsten nye mødetid. Nu skal vi se her, kommer Jan kørende her. Og nu skal vi se, at drejer kommer han. Så skal vi efter ham. Og så er han kører der, mand. Nu må vi efter ham. Nå, men det ligger det møde kl. 8. Det er det altså. Det kan jeg godt lide. Så er det lyst. Og det er 3 grader. Ej, altså, det er koldt, man er. Godt, det er lige til at holde. Jeg kan give ham hornet. Kan han så se, at han har rykket sig, eller hvad? Skal ikke holde det her midt det hele. Nå, kører rundt igen, ikke? Vi holder her. Sådan der. Så skal vi slukke lyset. Sådan der. Og der kommer en kø... Oj, nu skal vi lige passe på. Man skal ikke holde foran døren, mand. Kan du ikke så? Nej, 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 nej. Og så er jeg lige ved køen. Der er køen der, der i... Nå, nu... vi tænder lyset. Oj, der er han jo. Kom on! Kom on, Johnny! Nej, jeg har set dig. Hvad så? Ja, okay. Solen er næsten fremme. Du har jo solbriller på. Ja, det er du der også. Ja, ja. Men jeg er en gammel mand. Så jeg må gøre, det er fordi, jeg er mega træt. Ja, ja, ja. Det er fordi, hun var hård ved mig i går. Var hun det? Ja. Ah. det er jo fordi, at jeg skulle radbrækkes. Ej. Kan du høre, hvad jeg siger? Åh, nu er jeg tilbage. Nu skal jeg ind på døren, Johnny. Ej, du er simpelthen... Det er koldt. Ja, det er da mega koldt. Det er 3 grader. Okay. Jeg skal lave noget kaffe. Jamen, så se, kom i gang, ikke også? Ej. Nu, lave kaffe, så. Hej, Johnny. Hvad så? Ikke noget. Hvad er det, jeg hører, du brokker dig over? Jeg brokker mig ikke over noget. Ja, jeg skulle bare se, hvordan der vil lyst til at se ud. Der ser kunne ikke, ikke tænde lyset her, eller hvad? Jamen, jeg har ikke tændt lyset. Jeg gad ikke, for jeg kan godt se herude i dag. Ikke? Det er jo ved at være dejligt lyst, jo. Fordi vi møder lidt senere, jo. Ikke? Ja, ja, ja. Jo. Hvad? Hvor går det med... Jamen, 1, 2, 3. Jan, han lukker døren igen. Værsgo. S-togskøren Johnny. S-tog, ja. Hvad hedder det? Hvor går man det der hoppedemo? Ja, det går fint. Nu er kaffen snart ved at løbe ned. Dan! Løber kaffen ned? Det er ved at ikke håbe. Jo. Ja, den løber også ned. Nå, ja, så er det ned i kanden, ikke også? Jo. Så ser du på ud. Johnny, løb kaffen for den gamle mand i dag. Ja. Det lyder dejligt, fordi jeg er helt redbrækket. Nå. Ja, det er fordi, hun tvang mig til at skulle prøve sådan nogle øvelser og sådan noget. Så siger hun, det var godt for min gamle krop. Så jeg tænkte, det er ikke nogen gammel krop. Og det synes hun, det var. Så derfor er jeg helt redbrækket. Så jeg skal ikke lave ret meget i dag, men derfor så skal du lave dobbelt så meget, Johnny. Nu skal jeg nej. Vi skal ikke lave noget som helst. Nu lige at give noget kaffe her. Kommer han igen. Hvad er det? Ja, det er en kaffe. Ja, tak. Ah, kan han få sin kaffe? Åh, det er en kan, eller kop tør. Så skal vi lige... Hvad siger du? Jeg siger, nå, at... skal vi lave noget? Slap af, mand. Den er kun lige slået over. Ja, men vi skal i gang, jo. I gang? De der lange kaffepauser, du plejer at holde, så skal vi jo snart se at få drukket. Det er rigtig langt, jeg fortæller, fordi jeg kan ikke lave noget. Jeg har ondt i hele kroppen. Åh, du kan sidde i en gravmaskine og grave, kan det? Ja, men det skal jeg ikke. Jeg skal ud og køre i gaffeltruk. Uha. Så skal jeg køre i gummiged. Uha. Og så skal jeg også køre i en lille, dejlig, lækre Scania-lastbil. Og jeg skal ud og køre i en Scania-lastbil også, som dig. Nå. Og en gravmaskine. Hey Johnny! Hvad er Johnny? Har jeg snakket noget om nogle nye lastbiler til dig?
Nye lastbiler. Ja, nye lastbiler. Ej, nu stopper du. Vi har jo rigtigt. Jamen, det er fordi... Vi har jo stadig fire lastbiler nu. Ja, ja, men det, så kunne vi jo sælge de der to grimme... Nej, de er ikke grimme. De der to dejlige flotte Scania'er, jeg har. Ja. Og så skal, hvad skal så have en Volvo, eller? Du må ikke sige det til nogen, men vi skal have to endnu større Scania'er. Scania, det er altså bare godt. Det er fordi, vi skal have nogen med nogle træaksler bagpå. Og det kunne jeg meget godt nå. Nå, nå. Vi har jo kun to aksler på dem bag, og vi har nogen. Det er ikke altid lige så godt, synes jeg. Nå. Der er ikke så nogen, der har sagt, at vi skal sælge de andre. Det kan jo godt være, at vi bare skal beholde dem også, jo. Ja, eller beholde en. Ja, måske bare en, så kan vi sælge den anden. Ja, ja. Ja. Nå. Og så tror jeg, at han snart har fedtet sig sammen til at finde en minigård med rototilt på til mig eller noget. Nå. Men det er en brugt ting, siger han. Men en minigård. Også, den fungerer jo. Og ikke du har lige købt en ny minigård. Har det? Ja, den jeg har lånt. Ja, men nu snakker jeg ikke noget om en minigrav, vel? Jeg sagde en gravemaskine med rotor til. Du sagde en minigraver. Nej, det sagde ikke nogen minigraver. Jo. Og jeg kunne godt have med min minigraver forresten. Den er faktisk, den kommer snart tilbage. Nå. Jeg tror, jeg tager den med i morgen. Nå, okay. Jeg er færdig. Jeg har gravet hæk op og gravet nye huller til nogle nye støtter og sådan. Hvor gjorde den? Det har jeg gjort over ved en hedder Robert. Robert? Ja, ja. Og det var ham der, din special ven, eller hvad? Special ven? Ja. Ja, bare min ven. Nå, det er ikke, hvad hedder han, Robert De Niro, vel? Det er i hvert fald ikke. Ej. Det kunne da godt være, at du kendte Robert De Niro. Nej, det er ikke ham. Nå, okay. Men der kan man bare tænke. Skal vi drikke vores kaffe, eller hvad? Ja, vi skal den drikke vores kaffe. Den står og kold. Ja, men så drik den dog på din drikke. Ja. Ikke? Nå. Ja, vi... Vi drikker lige vores kaffe her, så vender vi tilbage. Du. Du siger jo ikke noget. Jo. Jeg drikker kaffe. Shh. Nå, jamen så siger jeg ellers stille. Hvad skal du lave? Jamen, jeg skal grave på motorvejsprojektet. Jeg skal se på færdigt. Nå, færdig. Ja. Er du snart færdig dernede, eller hvad? Ja, det er ikke så lange kaffepauser, som du holder, så må hellere komme i gang. Mig? Det er da ikke mig, der holder kaffe. Åh, hvad sker der her? Nå, det er fordi, jeg så, at der gravede ned og kom derop. Nej. Nå. Skal vi komme i gang, eller hvad? Ja, ja, det er fint. Vi er, du afsted. Ja, jeg holder dig. Nå, så må jeg... Ja, vi går i gang nu. Jeg kan ikke holde de lange kaffepauser her. Vi må skynde os ud til bilen. Vi skal afsted. Fredagsdyft. Så. Ja, han er også på vej ud. Nu er vi på vej. Vi skal lære noget. Åh, det gør jeg sådan her. Altså, jeg ved ikke, om vi skal tænde lyset. Det er jo ikke... Vi har jo lidt tone ruder her, så det er altså ikke det, vi skal. Tror jeg. Vi kan i hvert fald se, hvor vi kører. Nu skal vi bare se at komme ned mod graven og hente en lastbil med en trailer, så vi kan få det sådan noget jord i. Nej, jeg har set. De er jo sindssygt høje, når man kommer kørende her. Pæl. Hold da. Nå, nu skal vi se her. Der kommer ikke nogen. Så kan vi godt dreje ud her. Hen her. Skal vi have fat i lastbilen? Vi skal jo grave noget videre på motorvejsprojektet. Det er vi ikke blevet færdige med endnu. Ej, der er lang vej nu, men Vi skal stadig lige grave lidt hver gang, så vi når at komme tættere på slutningen. Og så kan vi åbne lågen her. Lige hen her holde. Sådan. Og åbne porten der. Og skal vi bare have noget bil. Og skal vi have Scania, der er spilende, der holder herovre. Den fik vi ikke. Den fik vi ikke kørt ind i går. Nej, det er ikke godt. Så holder vi bare her. Der kan den godt holde. Den holder fint der. Hold da. Nå.
Hvad holder der ikke en med træ der? Nu kan vi godt lige løbe lidt af den. Holder en her med træ? Ej, nej. Nej, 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 nej. Nå. Nu kunne jeg... Ej, da. Jeg kunne lige ikke komme. Vi må hellere viske afsted nu. Det var åbenbart det. Var noget med, at det var mig, der skulle lave mest i dag, tror jeg. For han er ondt og alt muligt. Ja. Nu må vi ellers se at komme afsted. Vi er spreng. Vi skal den her. Ja. Ej. Ej. Fik lige noget galt. Ej, jeg skal lige tage hos nå. Nu skal vi... skal forbi bilen her. Og ud her. Så. Så. Og skal vi faktisk bare op til vores John Deere-gravmaskine her. Og kommer nogen, der kommer ind der. Kan vi komme forbi her? Kan vi? Ui. Det var godt nok tæt på. Men Johnny her, han er god til at køre. Mega god til at køre lastbil. Og skal vi dreje her. Sådan er. Så skal vi ned og se her. Vi skal også vaske. Lastbilen skal også vaskes på et tidspunkt. Skal den altså, den er beskidt. Og hvor? Ej, hvor ser jo beskidt det er. Nu er jeg må ellers have bakket ned her. Og vi har stadig... Ja, gravmaskinen står stadig. Det var ikke være godt, hvis den var væk. Ui, nu kom jeg op på skråningen her. Det skal vi helst ikke, så. Og... Hvad skal vi? Vi skal... Vi holder bare her. Vi kan holde... lige her. Jeg kan godt lade stå tændt. Og så kan vi få fat i gravmaskinen her. Op i den. Og så skal jeg starte den kæmpe maskine her. Og så skal vi lige se om vores kan bruge her. Ja, det virker. Alle joystickene, alle funktioner og sådan noget, det skal man lige... Og ramme vognen også. Det hjælper mange gange, har jeg hørt. Hvis man ikke rammer, så ryger der ikke noget i. Ui, nu løfter vi det hele, mand. Nej, nej, nej. Og den har vi snart fyldt op, den her. Nu skal vi lige lidt tilbage her. Og så tænker I sikkert, hvorfor så er det fremad at give dem det, fordi vi holder jo bagvind med den. Så det er derfor, jeg skal lidt nu. Simpelthen ikke nøjes med en halv skovl. Er det... Jeg rammer... Ej, jeg rammer ikke lige. Ej, det var godt, jeg ikke så det. Så havde han godt nok drillet os, hvis vi... Kan vi ikke svinge ned her? Sådan. Det er nok nærmere, at vi ikke kan nå vognen. Det ser ud som om, at den holder lidt langt væk vognen. Det kunne være, at vi skulle have haft den lidt tættere på. Det må vi gøre på andet læs. Nu skal vi ned her. Varm og ned her og grave lidt igen. Sådan. Og hvis vi lige kan på den derude. Så ser det ud som om, den er fuld. Det var den også. Så kører vi lige armen herovre, fordi at... Jeg tænker, at vi slukker den her. Fordi vi så bare går herinde med vognen bagefter. Vi se, om man kan trække på lastbilen her. Han snakker, om vi også skal have nye lastbiler. Ej. Vi får kun lige penge på kontoen, så vil han bruge dem igen, altså. Det er godt nok vildt. Nå. Det var jeg. Nu må vi heller lige... komme rundt her. Han mangler stadig at kigge. Penge i banken også, altså det... Hvor vi snart skulle tjene nogle flere penge. Selv noget mere asfalt. Oh, jeg skal ikke foran. Hold da op, mand.
Nå, nu må vi se, vi skal noget om det her sorteringsmaskinen til jord der. Så kan vi få sorteret det her til jord, det får vi. Og nu må vi heller lige... Der kommer ikke nogen der. Så har vi bare givet noget gas. Så må vi se, hvad ham Jan han laver. Han er vel hernede et eller andet sted. Medmindre han er kørt op. Han skulle hente et eller andet op til... Ja, det var til bygningen her, hvor han skulle hente noget til, tror jeg faktisk, det var. Jeg kan ikke huske, hvad han skulle hente. Kan jeg simpelthen ikke. Nu må vi se at få noget fart på jer. Kom afsted. Fuld fart. Men altså, det er sindssygt. De der piller, de er godt nok med store. Det er helt vildt. Nu skal vi ind her. Og vi skal faktisk på vægten. Det bliver nødt til at huske, hvis vi ikke husker det, så uha. Går ikke. Så har jeg været vægten der. Og så skal bare nedfles det her. Skal bare, hvis Jan han er. Kan bare han kommer i lastbilen, hvis han ikke er noget længere. Hvis han har lidt ondt, så går han ikke bare. Kom så langt i hvert fald. Nu skal vi... Ja, ikke. Sådan. Og skal vi ned her. Det ser ud som om, der er kørt en her. Ej, der kører igen. Hold da op, mand. Ej, lige en stor gummiged der. Hvad er det egentlig, han henter med den da? Han er noget med... Så han har sagt, det kan jeg ikke huske. Jeg har glemt det. Og de ting, det husker jeg altså ikke. Det. Han skal jo koncentrere sig om, hvad han skal lave. Jeg skal jo også huske alle de ting, jeg skal lave. Nu skal vi det, jeg sagde her. Vi skal også snart... skal ikke have tanket, men... vi kommer til at køre et par gange med den her lastbil, skal der snart fyldes op. Nu skal vi holde øje med, om han kommer her, eller hvad? Kan jeg ham igen, han lige pludselig kommer og ræser ned den der. Så nu er vi tomme. Så kan vi bare se at køre afsted igen. Efter at læse jord endnu. Skal vi se, han er ikke der. Han er ikke. Nu kører vi. Bare afsted her. Så. Rundt her. Så ikke ud, altså jeg tror ikke, han er heroppe nu, for han er stadig hernede i graven. Jeg ved godt nok ikke, hvad han laver. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Øj. Nå. Vi må se, og ham landmanden er heller ikke kommet videre derude med hans mark med at få presset eller noget. Det er jo... Han burde snart komme i gang. Hvis det snart har løbet regn eller et eller andet, burde han nok... Se at komme i gang, det burde han altså. Nu skal vi lige forbi her. Så skal vi bare dernede igen og grave. Det bliver nødt til. Åh, der er en bil her, altså det er godt nok utroligt. Der, jeg synes alligevel, der er nogle biler her om morgenen. Nu vil jeg overhælde dem igen. Lige blinke ind her. Der kommer ikke nogen ud her. Lad os passe på dem der. De kan ud foran en og alt muligt. Nu er mere om der kommer en deroppe. Jeg tør ikke over hende nu. Ej, de kører godt nok også langs. 30 km i timen, altså. Ui. Det. Ej. Det tager jo tid det her. Jeg tør ikke over hende nu. Ellers så kører vi jo ind i et eller andet her. Det går bare ikke. Nej, hvis vi kørte galt her, så havde ham Jan. Så havde han. Nej. Nå. Nu skal vi pakke noget igen her. Så. Og skal vi vende rundt der, og så skal vi faktisk se udefra. Fordi det er lidt så bare.
når vi skal ned her, fordi man kan ikke rigtig indenfor, jeg kan ikke rigtig se de her flade veje her. Det kan faktisk lettere at se her. Og skal bare ned her, det går mega godt med at bakke. Hold da op, man. Det er jeg ret god til. Hold far, der er noget af med at bakke, du, og så. Ja, nu skal vi se her, nu skal vi holde holde nogenlunde her. Kan vi? Det kan vi godt. Man er alt det her, men det er også svært at grave. Skal man have det ind med rototilt dernede? Og tage lige... Det kunne godt være, man skulle det. Ja, det ved jeg godt nok ikke. Nu skal vi lige op i den her igen. Og starte den. Nu skal vi... Se her. Kan vi virkelig ikke sådan her? Ej, nu kalder han også over walking. Ej, nu venter vi lige med at snakke med ham. Nu skal vi lige læse den her, ellers så går det her galt. Jeg tror lige, så må vi starte, så må vi kalde på ham bagefter. Kan vi lige dreje ned. Jeg kan ikke snakke med ham hele tiden, vi har næsten lige snakket med ham. Og så er han allerede snakket igen. Ej, det var godt nok utroligt. Han vil hele tiden snakke med ham. Nu må vi se. Vi må kalde efter ham. Der har han sikkert et eller andet, han har fundet på. Så vil han købe en ny gravmaskine også. Så ringer han og siger, om jeg ikke kendte den nye gravmaskine. Det håber jeg det godt nok ikke. Hvis han gør det. Nu vil vi godt have lidt sag her. Jeg har snart fyldt den her vogn igen. Det tager ikke lang tid. Så. En skov lige nu, tror jeg. Så har vi også fyldt den her. Og. Det har vi da. Så er den fyldt der. Så kan vi lige... Sæt det. Så. Nu har vi fyldt den her. Nu burde vi nok heller lige kalde ham over radioen. Jeg prøver lige at se, om han er. Kalder jeg Jan over Rocky? Ja, kom Jan til. Over Rocky. Ja, kom goddag. Til goddag, goddag, goddag. Goddag, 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 Johnny. Ja, jeg har ikke tid til at snakke. Jeg var lige gerne med at grave. Simon, kan du ikke arbejde og så snakke samtidig med? Ja, jo, men nu skulle jeg lige bakke ned også. Og, altså, jeg kan godt vente lidt med at snakke med dig. Nå. Det var det. Ja. Nå, så du kan godt vente med at snakke med mig. Nej, for nu har jeg jo snakket. Nu har jeg ringet dig op igen. På den walk. Ja, ja. Nå. Er det, du kører og graver jord eller hvad? Ja. Det gør jeg faktisk. Det er mega godt, Johnny. Der skal ligesom ske noget her i butikken. Jeg kan lige høre, hvad skulle du bagefter, du var færdig med at grave jord? Det fik jeg jo aldrig hørt. Jeg kan ikke huske, hvad der står på den computer, der sætter jo. Ej. Vel. Det jeg skulle bagefter, det var, at jeg skulle... ja, hvad skulle jeg? Nej, jeg skulle ned og grave sten, jo. Ej, du kan ikke engang selv huske det, dreng. Ja, jeg skulle ned og grave sten. Nå. Jeg vidste, jeg skulle et eller andet med at grave, men det var, det var sten. Nå, okay, så lad gå. Ja, det skal nok lade gå, det er du. Ja. Ej, Johnny, det var fordi, jeg tænkte på... du har jo lidt hobbylandbrug og sådan nogle ting, ikke? Ja, det har jeg. Har du travlt det hjemme for tiden, eller hvordan ligger landet med det? Ah, det er stille og roligt. Der er ikke så meget at lave nu, jo. Nå, okay. Det var bare, om du havde lyst til at holde det en uges ferie, måske. Det er fordi, konen, hun vil så gerne have, at jeg skal ned og have noget varme. Det siger hun er godt for min krop. Oh, jeg spørger dig i morges, jo. Ja, det kunne godt være, at vi snart skulle gøre det. Det havde faktisk været lækkert. Det kunne godt være, at du har lyst til at holde en uges ferie, og jeg ved ikke, hvor travlt du har med det der hobbylandbrug, jo. Nej, det kan jo. Det er lidt, men det er jo ikke så meget mere. Nå, okay. Nej, det går vel også vinteren i møde jo, og nogle ting, jo, ikke? Ja, det er det. Det er nu mere dyrene, der skal fodre sig sådan lidt. Der er lige, jeg tror lige, jeg skal have sund mark nu, eller sådan. Nå, okay. Ja, ja. Så lige ordnet lidt, eller gøde også, og ja. Men ja, så begynder at nærme sig. Ja, ja, selvfølgelig. Men derfor kunne vi jo godt... vi gør det jo godt hernede i firmaet, ikke?
Ja, vi har. Det er jo ikke fordi, vi har så meget at lave nu, faktisk. Det er mere det der motorvejsprojekt der, men det... Ja, det må de vente lidt med. Kan jo ikke tro, at vi står til rådighed med det samme. Nej, det har de også fået at vide. Det kommer ikke til at ske. Ja. Der er også andre projekter, som der skal sørges for. Det er lige præcis det. Ja. Nå, det er da godt nok. Så må vi jo lige finde ud. Jeg skal lige have fundet ud af med konen, og hvordan og hvorledes og sådan nogle ting, ikke? Ja, så må vi finde ud af, hvornår vi skal. Se om, hvornår vi lige skal tage den uge der, men det kan nok ikke være ret længe, tror jeg. Ja. Kunne jeg forestille mig i hvert fald. Har I allerede billetter? Har I allerede billetter til det? Nej, men man kan købe sådan nogle, hvad hedder det, afbudsbilletter nemlig. Nå ja. Og de er altid billige her om efteråret, siger hun. Ja, det ved hun alt om, det kan jeg godt sige dig. Skal jeg overhovedet ikke blande mig, eller noget så fedt? Og det skal du ikke. Nej, det tør jeg ikke. Er du sindssyg, mand? Åh. Så kommer jeg der galt sted, hvis det kommer til at ske i hvert fald. Og det skal jeg ikke nyde noget af. Det tør du ikke. Nej. Det er det, jeg siger. Nå, det er fint. Men jeg vil egentlig bare lige få kørt lidt videre hernede. Jeg er nede og fjerne nogle af de der beanbox-rør. Ja, jeg kører op og parkerer den her lastbil nu, og så... Går jeg lige, tager lige dumperne og graver og tog lidt sten eller sådan noget. Ja, det er mega godt. Så vi lige kan få noget maskineri i gang der også. Ja, for delen, det er vigtigt. Vi skal have noget sand ind, så vi ikke kun skal køre og grave der hele tiden i den sø. Ja. Det vil jo være lækkert. Ja. Så jo, men skal vi ikke lige sige, at vi lige snakkes ved om et par timer eller sådan noget? Jo, det skal jo nok. Hvad lige skal have noget kaffe af en eller anden art? Kaffe. Noget kaffe. Gør, vi skal holde en middagspause. Ja, det kan også godt. Ja, det kunne egentlig også godt være. Jeg er også lidt småsulten. Nå. Ja. Det må vi finde af. Det gør vi. Vi snakkes ved, Johnny. Det gør vi. Yes. Hej. Og nu fik vi snakket med ham, Jan. Han er en vinterferie. Ej. Det var jo godt nok utroligt. Nu skal vi se, at jeg kommer ud her. Vi skal nødvendigvis have fundet vores gravmaskine ved stenen her. Og der kommer ikke nogen Jan der, nej. Han var nede og kørte noget stilbil. Så nu må vi ellers se at komme i sving her. Hold da. Men så har han fået at vide, at kronen han skal holde. Det var det. Og så hører han efter. Det var alligevel godt, at han gjorde det. Hvis han ikke havde hørt efter, så har han nok fået skæld ud af det. Det er ikke godt. Nå. Vi skal have gravet noget sten her. Det ville være godt, hvis vi lige kunne det. Fordi at vi skal også snart have vores betonmaskine i gang igen. Det begynder at nærme sig, at skal lidt beton sat over igen. Så det må vi også have gjort. Men der skal jo masse materiale op til at den kører. Men altså, det skal vi nok. Det er ikke noget, der haster. Vi har også... Ja, det der jord kommer ikke rigtig til at grave nu. Vi har en motorvejsprojekt ved. Skal jeg grave jord? Så går lidt tid, før vi skal grave derovre. Det ville være dumt, hvis vi går i gang derovre, når vi får noget gratis jord. Nu skal vi bakke ind her. Dalen kan vi holde ind her. Her omkring. Og kan vi komme op til den der? Skal vi op her? Ja, det kunne vi. Så må vi ellers se at komme ind den her. Den er jo godt nok. Den her er ikke lang siden vi har kørt den. Nu skal vi lige se her. Kan vi ramme i? Det kan vi. Hold da op, mand. Den er godt nok stor at køre. Ej, vi skal have en hel skovl. Vi kan simpelthen ikke køre med en halv skovl. Det går ikke. Og nu rammer vi ikke i. Og nu kan vi ikke have ramt i, mand. Godt, at Jan ikke kører hernede igen. Nu skal vi lige ned her med ham. Og i badellen. Skal vi lige se, kan vi fatte det? Det bliver ikke en hel skovl den her gang. Nu skal vi lige se her.
Den er så stor, den her gravmaskine, vi er hernede. Den er kæmpe. Altså, det er lang siden, vi har kørt med den, altså, men John Deere er også stor der. Ja, den har vi jo kørt mest med, fordi at det virker ikke noget, vi har gravet hernede. Derfor tænkte vi skulle lige ned og grave noget sten, men det er lang siden, vi har været hernede og se. Nu løfter hele gravmaskinen, så kunne jeg mærke det. Ja, jeg synes, den her bliver højere og højere og højere. Åh. Så. Kan vi tage lidt her også. Sådan. Op med det. Og ram i. Det kunne vi der. Så ser det ud, som om vi bare skal have en lille skov nu. Det ser ud, som om det, det bliver alligevel næsten en hel skov. Det gør det så næsten også. Nu skal vi se, kan vi ikke sætte rammen her? Jeg tænker, vi skal måske noget have et læs nu. Det ville være lækkert, hvis vi kunne få maskinerne i gang. Nu kan vi lige sætte den ned. Sæt den der. Så. Ud det. Og så skal vi have fat i den her igen. Men det kunne også være... Ja, det kunne faktisk også være, at vi skulle... Kom noget limestone, for det mangler vi også. Det tror jeg faktisk også. Det tror jeg, vi gør i stedet for. Fordi at så har vi et sten i, og så har vi et læst limestone. Så kan den også køre lidt maskinen af. Det tror jeg lige, det tror jeg simpelthen, vi får gjort. Og rundt her. Det er jo nogle skarpe sving, det her. Men bare man kan komme rundt. Nu skal vi op her. Der er lidt bakke her, så skal vi faktisk læse af lige her. Så må vi heller lige få lidt ned i fart her. Sådan. Og så er jeg bare tilbage. Må jeg lige se udefra her, at vi rammer. Og så skal vi se, om gravmaskinen den står nede ved limestone, jeg mener jeg. Nå, nede med det her. Kan vi ikke holde her? Hold det op, mand. Så får vi et læs i igen. Så kan den også køre. Det er så, altså, vi skal holde maskinerne i gang. Og hvis vi skal på vinterferie, så kommer man til at stå stille. Det går jo slet ikke. Nå, nu skal vi nu køre den vej. Så skal vi se, om vi har noget limestone. Det er fuld fart, den vej. Og se, om vi har, hvad har vi her noget? Vi har noget limestone herovre. Men også, ej, guldmaskinen er vel ikke vildt i. Det er ikke så godt. Nu skal vi se. Kommer ikke nogen hjernen af, det gør det ikke. Så kan vi lige komme rundt der. Ui, sådan der. Så. Hvor er det? Der er ikke noget her. Hvad så? Er der noget her? Hvad er der her? Der er limestone der. Der holder også en gravmaskine. Ja, der står også limestone der. Sådan. Så skal vi se her. Hvordan er det, vi skal holde her? Det ser ud som om, at vi kan holde ind. Kan vi ikke... Jeg tror simpelthen, vi kan komme ind her. Ind med os lige her. Hold det op, man. Der er jo lavet, så man lige kan holde herinde. Åh, det var mere godt. Åh, man. Åh, den store skål på. Så døren strøller åben. Har I anbrugt den, eller hvad? Kan vi ikke have? Vi skal lukke døren. Nu skal vi se, at få gravet noget her. Skal vi lige se, kan vi komme lidt frem her? Så. Vi skal bare flytte ned den her. Det kommer til at tage lidt tid. Der kan ikke være meget i den her skov. Så kommer det ikke til at tage noget tid, det her da. Det kan jeg da allerede se. Der skal lidt af i. Hvad er der så? Så er det kul der næste gang. Det må det være. Der er også bare limestone her nu da. Ikke fordi vi har gravet så meget limestone nu. Det er det. Men jeg tænker lige, at jeg vil få fyldt den her op med limestone. Og så vender jeg tilbage. Så fik jeg læst den her, og jeg kørte lige lidt ud. Men nu er jeg skal op med det her.
Og skal faktisk også have hørt ham, Jan, om vi ikke snart skal have noget haftpause. Fordi jeg kan mærke, at min mave den begynder at rumme lidt nu, og så er gravmaskinen her. Den larmer lidt. Så vi må hellere se og... Ja, vi må se, hvordan han kommer, eller hvad han gør. Nu kan vi i hvert fald lige køre hen med, med det her. Så kan vi jo faktisk... Hvis der er, hvad kan vi? Så kan vi lige finde på noget at lave. Der er altid et eller andet der. Nu skal vi lige se her. Sådan. Og så skal vi bare gå op til den her. Den limestone her. Og så skal vi bare... Så. Kan vi læse det her. Så kan den også køre. Vi kan jo så se, den har 36.000 lime. Hold da. Nu skal vi... tippe op her. Op med det. Det kunne være, jeg tror faktisk lige, vi skulle prøve at kalde ham Rockin. Skal vi... Kunne lige se, om han havde lyst til at spise nu, eller hvad han havde. Jeg vil lige prøve. Johnny kalder Rocky her. Ja, kom til, chefen, Johnny. Nå, du var lige ved Rocky en dag. Ja, jeg sidder inde i lastbilen. Jeg er på vej tilbage. Skal vi tage og spise noget mad? Ja, det skal vi da. Jeg er godt nok sulten, mand. Jeg sad i gravmaskinen i maven. Den larmede hele før kabinen. Nej, det er ikke godt. Vi skal have mad, ja. Har du madpakke med? Ja. Det er jeg også i dag. Det er jeg hver dag. Jeg er bange for, at jeg har fået salat med. Ja, det kan du godt lige have hørt. Nej, det kan jeg ikke lide, Johnny. Nå. Johnny! Hvor langt er du? Jamen, jeg er lige ved at være med byfirmaet. Skal jeg lige læse de fire af, så kommer jeg over til dig. Ja, så skal du også skynde dig. Jamen, jeg skynder mig. Alt hvad jeg kan. Godt se, at jeg får noget tjep på. Ja, vi snakkes lige om lidt. Ja, hej. Nå, nu mens han skynder sig lidt derinde, så kan vi lige tage det her. Lige, så kan vi vaske den her mens. Og vi kan faktisk lige tanke den. Det kan vi lige nu. Inden han kommer, og så lige kører den ind i vaskehallen. Sådan. Så kan vi lige køre vasken. Så må jeg håbe, han snart kommer ind med. Det er altså ikke godt. Det er simpelthen ikke godt. Nå. Vi må se vasken her. Lad os lige se, om han er her. Er han det eller nej? Nej, det er han ikke. Jeg venter altså til, han kommer, og så slukker jeg lige lastbilen, og måske vasker den. Det ser vi lige. Jeg vender tilbage, når han er her. Nu må han altså snart komme. Nu har jeg vasket den og slukket. Lad os se, hvor pæn den er blevet. Der er lidt nu, men altså, vi kan ikke undgå det blækkende. Og lastbilen, hold da. Nu er den fuldtanket. Den er klar til, at vi skal køre igen. Nu må jeg se, nu må han snart komme. Kan ikke gennem vores madpakke? Kan jeg da være, at vi lige kan nå det? Oj, så. Skal vi se, er han ikke... Han er ikke vej, da. Ej, han er der. Hold da. Kom da, skal der noget mad? Jeg kan slet ikke... Til min mave. Ej. Kom an. Nå. Nu må han snart komme. Så vi skal... Kom så. Oj, pas på, mand. Køb bare stærkere end. Han er hvad han er. Vi skal have noget mad. Ja, Johnny, for dagen. Jeg skal lige ud og have min madpakke i... Ja, skynd dig. Jeg er ved at gå helt kold. Yes, Johnny. Ja. Ses. Gør vi. Har du taget kaffe over? Ja, den er jo... Den har jeg sat over. Skide godt. Så nu er han derinde til mad. Men tak for, at I har set med i dag. Så vil vi lige få spist. Så tak for, at I har set med. Vi vender tilbage, når vi har fået spist. Hej hej.